skal den være her? Kom, Rollo. Vi skal ud og flyve. Kom så, Rollo. Kom så, Rollo. Kan vi ikke gå til, Vic? Han ved ikke det. Vi skal snart stadig, ikke? Kom så, Rollo. Rollo, vi skal altså nå det før jul. Du er den flotteste af alle, Ransula. Det er fedt, du kan. Kom nu! Over til bilen. Og så kan du flyve derhen. Far, jeg sagde, Rollo kunne flyve.